Det er jo planen, at der skal bygges en ny bane til Ringsted, som skal starte midt ind i København, og på sin vej skal passere gennem det område, vi står i nu, her i Valby. Og det er et område, hvor der ligger to store sociale boligbyggerier, og så er der altså sådan en grøn strimmel her midt i, hvor det er meningen, at banen skal gå. Hvilke arbejde har Valby Lokaludvalg gjort i forbindelse med Ringstedbanen? Jamen altså, vi har afgivet høringssvar. Vi har deltaget i de informationsmøder, der har været i forbindelse med høringsprocessen. Vi har haft, jeg tror, en 3-4 gange, hvor vi har holdt møde med Trafikstyrelsen. Blandt andet har vi været ude og kigge på området helt konkret. Og det drejer sig om nu, det er, at vi vil gerne have politikerne til at grave den bane så langt ned, så den ikke kan genere nogen. Sådan, at der faktisk stadigvæk kan være basis for et ordentligt menneskeligt liv her i lokalområdet. Og så har vi jo så arrangeret det her møde, som ligesom afslutningen på den del af det, inden politikerne skal træffe deres beslutninger. Overskriften i dag har vi talt om, hvad kunne den være? Altså det kunne være, hvordan får beboerne omkring Kulbanevej det bedste ud af, at der skal bygges en jernbane, for det ser ud til, at det skal der. Hvordan får vi det bedste ud af det? Jeg tror, det gælder os alle sammen, at vi godt kan se, at der er et problem, og vi godt kan se, at der er behov for en overdækning, for banen kommer meget tæt på. Vi var en række ordfører, og jeg selv har ud forbi i forgårs, tror jeg det var, og set på området. Og nu skal vi altså i den kommende tid drøfte det projekt og en række andre projekter, vi skal investere i. Og så er det jo ikke mindst også et spørgsmål om finansiering, at finde en fornuftig løsning på det. Der er en masse udgifter til at lave ekstra broer, til at hæve veje, til at omlægge fjernvarmeledninger og kloakledninger og hvad ved jeg. Hvis alle de udgifter bliver gjort op, og man så sammenholder det med den gode løsning, så kunne det jo godt være, at vi ikke snakker om 2 milliarder, men måske kun 1 milliard. Og så begynder vi måske at nærme os noget, som ville være mere realistisk. Så derfor synes jeg i virkeligheden, det er lidt flot, at Trafikstyrelsen på forhånd afskriver, at vi som værende håbløst og beder politikerne om ekstra penge til en bord og tog. Og vi skulle nødig have de samme tilstande herude i Valby, som vi har set omkring metro og andre store byggerier. Vi vil gerne se gå ind i et konstruktivt samarbejde og få det bedst muligt ud af. Men det forudsætter så også, at man lytter til os i dag. Tak for ordet. Hvis ikke der havde siddet et lokaludvalg, så havde det været op til beboerforeningerne her på området at tage sagen op. Og det er slet ikke sikkert, at de havde været gearet til at råbe hverken folketingspolitikerne eller banestyrelsen eller ministeren op i sådan en sag. Der er det altså, tror jeg, har været helt afgørende, at der har siddet et velfungerende lokaludvalg, der har kunnet formidle den kontakt. Hvis vi skal bevare området nogenlunde normalt, så skal vi lave den boretunnel. Bare sammen, så vent dog 10 år mere, eller 5 år mere, indtil der er råd til det, for I kommer til at tjene det ind i ligevalget. Hvis det er, at vi skal til at have en jernbane, der kører over jorden, så ødelægger vi lokalsamfundet totalt. Vi gør livet umuligt for rigtig mange naboer. Jamen, hvorfor i alverden skal vi nøjes med minimum i Valby? Er vi sådan andenrangsborgere? Vel er vi der ej. Vi vil have den optimale løsning, og det kan kun være en boretunnel. Han er ved at rive til... Jeg er stærkere end ham! Godt, så kan vi herover. Er du tilfreds med aftensmødet? Rigtig godt tilfreds. Jeg synes, at de løfter, vi fik fra politikerne, gør, at nu kan vi tage det lidt mere roligt og koncentrere os om, både om den kommende anlægsperiode og den periode, der kommer efter, og så vi kan få et ordentligt rekreativt område ud af det bagefter for beboerne. Der er ikke nogen i borgerrepræsentationen, som ønsker en jernbane i åben land her. Det jeg kan love, det er, at det bliver et socialdemokratisk krav, at jernbanen den kommer til at køre under jorden her, og det kommer til at være i niveau. Du får ikke bare til at love noget her i dag. Jeg har desværre kun 25 mandater i Folketinget bag mig, men vi vil love for i hvert fald, at vi får truffet de der foranstaltninger omkring som minimum nedgravning i det her område. Jeg lover at kæmpe som løve for, at den her jernbane kommer ned under jorden, så vi bevarer sammenhængen i det her dejlige lokalområde. Jeg lover det med 4 mandater i ryggen, at banen skal graves ned. Det vil simpelthen blive Lars Barfod i haserne for at give en tanke til at kapitulere.
Jeg tror, vi alle sammen vil gøre et forsøg på at finde løsning, så det tog kommer under jorden her, så meget vil jeg love. Og så vil jeg hellere glæde alle positivt ved, at vi så har fundet en løsning, end stå og give løfter her, når vi ikke har fundet penge endnu. Og nu handler det jo så om, at når nu I har truffet den her beslutning, så også holde fast i det, som du også nævnte, Christian, at vi i anlægsperioden, og at vi efterfølgende også får noget godt ud af det her. Og det vil vi i lokaludvalget i hvert fald også kæmpe for fremover. Så tak fordi I kom. Vi skal nok slås for jer fortsat. Hej.